Er vi klar til gemmeleje? Ja. Så nu tæller jeg. Okay. Så skal I gemme jer. Okay. Okay? Okay. Juppie! Yuppie. Yuppie. Så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu skal jeg finde jer. Er du ved... måske de er på toilettet. Bum, bum, bum. Da, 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 da. De var der ikke. Måske en på værelse. Der var hun. Nu er det Ellas tur. Så Ella, så tæller du. Tæller du?